Hejsa alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til min kanal. I dag vil jeg gerne vise jer, hvordan man hækler vævehækling, eller også som man kalder det på engelsk, the moss stitch. Jeg kan rigtig godt lide det her mønster, fordi det giver et rigtig smukt og tæt mønster, som alligevel er ret let og ikke bruger ret meget garn. Mønstret her, det er derfor rigtig velegnet til beklædning og klude og meget andet. Du kan sagtens være med her selv, om du er ret ny til hækling, da det her mønster er rimelig nemt at gå til. Så lad os bare se at komme i gang. Til det her mønster kan du bruge et hvilket som helst lige antal af masker, så jeg laver i det her tilfælde i alt 16 luftmasker. Allerførst laver jeg lige en lykkemaske. Og 16 luftmasker. For at starte min første række, så springer jeg de første tre luftmasker fra nålen over. 1, 2, 3. Og her ind i den fjerde maske, der laver jeg en fast maske. Så jeg fører nålen ind, trækker en lykke op, slår mit garn og fører igennem to lykker. Herefter laver jeg en luftmaske. Jeg slår om garnet og fører igennem lykken på nålen. Og herefter springer jeg den næste maske over og laver en fast maske ind i den næste maske. Så jeg fører nålen ind, trækker en lykke op, slår om garnet og fører igennem to lykker. Og igen laver jeg en luftmaske og springer en maske over og laver en fast maske i den næste maske. Og jeg fortsætter på den måde hele rækken. Jeg laver en luftmaske, springer en maske over og laver en fast maske i den næste maske. Og igen, jeg laver en luftmaske, springer en maske over og laver en fast maske i næste maske. Og jeg fortsætter hele rækken. Og her til sidst skal jeg gerne have to masker tilbage. Jeg springer den næste over og laver en fast maske i den sidste maske. For at starte den næste række, så laver jeg to luftmasker. En og to. Og jeg vender mit arbejde. Og her ved række 2, der skal jeg springe den første maske over, som du kan se her. Og i stedet for at arbejde ind i maskerne, der skal jeg arbejde ned i hullerne her imellem maskerne. Så altså luftmaskehullet, som du kan se her. Og her skal jeg lave en fast maske. Så jeg fører nålen ned i hullet, trækker en lykke op, slår mit garn og fører igennem to lykker. Og igen, jeg slår mit garn og laver en luftmaske. Og jeg skal igen springe masken over, som du kan se her, fastmasken fra forrige række. Og jeg skal arbejde ned i luftmaskehullet ved siden af. Og her laver jeg en fastmaske. Jeg fører nålen ind, trækker en lykke op, slår mit garn og fører igennem to lykker. Og jeg fortsætter hele rækken. Jeg laver først en luftmaske, springer fastmasken over og laver en fastmaske ned i luftmaskehullet fra den forrige række. Og jeg gentager hele rækken. Og her til sidst springer jeg igen fastmasken over, som du kan se her. Og jeg skal nu arbejde ned i luftmaskehullet her til sidst, som er de tre masker, som jeg sprang over til at starte med. Og her laver jeg så en fastmaske. Og for at starte række 3, laver jeg igen to luftmasker.
og jeg vender mit arbejde. Og række 3 kan jeg nu lave på nøjagtig samme måde. Jeg springer fastmasken over, som du kan se her, og jeg laver en fastmaske ned i luftmaskehullet fra den forrige række. En luftmaske, springer fastmasken over og laver en fastmaske i luftmaskehullet. Og jeg gentager hele rækken hen. Og her ved slutningen af rækken springer jeg fastmasken over, som du kan se her, og arbejder ned i luftmaskehullet, som du kan se her. Og her laver jeg en fastmaske. Og igen, jeg laver 2 luftmasker for at starte den næste række. Og jeg fortsætter bare, til jeg er tilfreds med længden på arbejdet. Og her til slut lukker jeg af ved at trække lidt i min lykke. Og jeg klipper mit garn, og jeg binder en knude. Og sådan laver man altså vævehækling. Tusind tak, fordi du så med i dag. Jeg håber, at du kunne lide min video. Og hvis du kunne lide den, så husk lige at give det et like og abonnere også gerne på min kanal, så jeg kan lave mange flere af den her slags videoer. Jeg håber rigtig meget, at vi ses næste gang. Ha' det rigtig godt. Hej hej.